Hejsa, så er der video, og den her gang bliver det om Twitter. Når du er færdig med den her video, så har du fået en 5, 6, 7 gode råd om Twitter, og i særdeleshed hashtags here goes. Første råd, lad være at lave hashtags for lange. Hvis du er ansvarlig for at bestemme, hvad der bliver eventet eller temaets officielle hashtag, så start med at gøre det kort. Jo længere du gør et hashtag, desto flere bogstaver tager det af tweetsen, og det kan i sidste ende resultere, at vi som vil tweete under hashtagget mangler plads, og det er i forvejen svært at få alting presset ind på 140 bogstaver. Så lad være at gøre som for eksempel Copenhagen Distortion, vi lige har set optage en 5-17.000 af bogstaverne, sådan så når der virkelig skal tweetes, og man måske skal uddybe noget, som nogen spørger til, så er det bare rigtig anstrengende at skulle at knive den ind på under 120 bogstaver for eksempel. Så keep it short. I hvert fald ikke tage for mange bogstaver til hashtagget. Det omvendte råd, keep it short, skal jeg så fylde ind i næste råd. Lad være at gøre det for kort. For hvis du forkorter dit hashtag, dit event ned til en helt vildt simpel forkortelse på for eksempel 3 bogstaver, KPL, så kører bussen hashtag KBL her hele dagen i dag på det her event, skal vi tweete om det på det hashtag, så er der rigtig høj sandsynlighed for, når det er 3 bogstavs forkortelse, at der et andet sted i verden er et eller andet going on på samme hashtag, eller at der findes en asiatisk rapper ved det navn, så der kommer støj på linjen, og det er heller ikke så formålstjenligt for din brug af hashtag. Så undgå også at gå for kort, gå derimod unikt og kort. Næste råd er, at her på temaet, her på turen, hvor jeg er i USA, der har jeg startet hashtag. Jeg begyndte at tweete under hashtag Bigum. Noget skulle jeg vælge, og jeg valgte Bigum, fordi det er Bigums tur til USA. Det skulle være kort, det må ikke være for langt, og det skal være unikt. Og det blev Bigum, det er 5 bogstaver, jeg tjekkede inden. Gør det, hvis du skal ind og vælge. Tjek, om der er liv i hashtagget, og det var der ikke godt. Så sætter jeg mig lidt på den radiofrekvens. Og en af grundene til at bruge dem blandt mange er, at når folk skal følge med i den her tur, så kan de gå ind på hashtag Bigum obviously og se hele sporet. Hvis du har spørgsmål, og det opfordrer jeg både dig og andre til, når at der bliver stillet spørgsmål til mig, brug hashtagget. Fordi hvis der er nogen i morgen eller i overmorgen, jeg har jo længe, der gerne vil tune ind på hele historien, så står spørgsmålene der også sammen med mine svar. Hvis ikke man som spørgsmålstiller bruger hashtag, som jeg gør, altså i den tråd, som jeg har stiftet, startet, det hashtag, jeg har startet, jamen så står spørgsmålet der ikke. Så gør mit svar det, hvis jeg husker det, men det er nu engang rart for den, som kigger at læse spørgsmålet, før mit svar kommer, så derfor kommer opfordringen. Brug hashtag Bigum, når nu jeg har startet det, og det er grunden til, at jeg har startet det. Men der er flere grunde til, at det er en god idé at starte hashtag, som jeg har gjort det her. Og en anden er, at man kan mute hashtags, det vil sige, hvis der er nogen, der gerne vil have dæmpet for Thomas Bigums tur til USA, hvor jeg ser nogle sindssygt vilde foredragsholdere komme, sindssygt meget værdi, så jeg forstår ikke, hvorfor nogen skulle gøre det. Det skulle kun lige være, fordi jeg larmede for meget. Så kan man mute det i rigtig mange klienter, det vil sige, at man faktisk kan sige Bigum fra, uden at trykke unfollow til mig. Man kan bare lige sortere Bigum fra, og så slipper man for alt den der sindssygt saftige værdi, der kommer herovre fra. Så det var anden grund. Så er der tredje grund. Når jeg sidder i foredragssalen og vil tweete noget virkelig nørdet, så ligger det mig meget på sinde ikke at forstyrre alle mine mange tusind danske followers med noget super nørdet, men kun ramme social media nørderne. Og med hashtag-bruget åbner der sig en mulighed for mig at kringle den. Jeg sætter foredragsholderen snabel af forrest, som om jeg tweeter til ham. Teknikken gør i Twitter, at når snabelaget står forrest sammen med et handle, så er det foredragsholderen, der kan se tweetet plus fælles followers. Det snæver allerede min støj ned til dem fra Danmark, der følger de samme, som jeg gør. Nu i dag var der en ukendt foredragsholder for mig ukendt, og i morgen kommer der endnu en, der hedder Sally, som jeg har fået at vide er sindssygt god, og har noget med 9-sekunders reglen om attention og sådan noget. Skal jeg se, vi har nok ikke synderlig mange foredragsholdere. Vi har ikke synderlig mange fælles followers, nu skal jeg huske at bruge de rigtige ord. Men når jeg skriver snabel af Sally, what's her name, i starten af tweetet, og husker min havelåg Bigum, så senere i morgen på dagen, og når jeg er kommet hjem, kan folk gå ind, kan du gå ind, på hashtag Bigum og se hele historien, også de tweets, som ikke skulle helt vildt ud, men kun lige skulle nævnes til dem, der kigger med i strømmen havelov Bigum. Det er tredje grund til at bruge hashtagget derude, og hvis du har fået den her video, fordi du stillede spørgsmål, hvorfor bruger du det hashtag Bigum, så var det svar. Der var tre grunde til at bruge det. Det var alt for nu. På den måde bliver du klogere på Twitter på hashtags. Hvis du har spørgsmål til Twitter generelt, så kommer der kurser i Twitter senere på året i efteråret. Bigum.co, Bigum.co ligger der allerede nogle kursusoversigter, og på den liste kommer der Twitter-kurser. Indtil vi ses, måske der eller en anden gang, så ha' det rigtig godt. Husk at følge med på Havelov Bigum. Resten af turen her på USA, der kommer masser af guld. Ha' det godt.